De er jo i og for sig gode nok. Er de? Du må snakke for dig selv. Hvis de er der. Hvis de er der. Ja, hvornår er de det? Men det Ja, skal det skal jeg godt tage dem op. Finn, kommer du til skøre nu til? Nej. Ja. Hvad skal du da? Ja, vi er startet jo. Det er nytår. Vi er startet af juleferie. Ja. Gud. Godt nok, Peter, vi er der. Det skal han finde at komme til skøen. Jeg skal afsted igen. Og hvor skal du hen, ja? Vi skal til bestyrelsesmøde i de konservative. Altså, det var ham og Søren. Det er ingen supplant, der er lavt med. Jeg blev revisor. Men jeg hørte noget om... På vej ud. Næste gang jeg blev revisor, så blev Der er ud. I har talt om at sådan